Godmorgen alle sammen. Så er det yogatid, og det her i dag, det er en morgenyoga. 10 minutter, lige stået op af sengen, så nu er vi klar. Så start med lige at gå frem og tilbage. Fødderne, tæerne, hæle. Roter med skuldrene. Tag armene op, sæt dem sammen og kig op. Vi roterer lidt frem og tilbage. Dejligt. Sæt armene ned foran jer. Og lige så stille, løft højre fod fra gulvet. Eller jorden. Tag den lidt frem. Træk vejret ind. Og sæt foden ned igen. Stræk jer en gang til. Tilbage, kig op. Strik med bagdelen. Ned igen. Og til den anden side. Vær sikker på, at I har et godt fodfæste. I løfter. Og træk vejret ind. Og sæt foden langsomt ned igen. Stå med en lille bredstående stilling. Tag fat omkring albuerne, læg underarmene oven på hovedet. Og ret hagen lidt op. Strik med bagdelen og roter langsomt til venstre. Til venstre, kig lidt op. Hold den derude en vejrtrækning. Træk vejret ind. Og roter lige så stille til den anden side. Træk vejret ind. Tag en hel vejrtrækning herude. Og kom tilbage til midten. Og flyt armene rundt. Start nu til højre og roter i hele kroppen, så langt I kan. Løft hagen lidt op. Og bliv herude og tage en vejrtrækning. Kom tilbage til midten. Tag en vejrtrækning og gå til den anden side. Kig en lille smule op. Og tag en dejlig hel vejrtrækning herude og hold. Kom tilbage til midten. Stræk jer lige op. Og pust ud. Slip armen et øjeblik. Og ryst. Tag nu venstre ben over højre. Hold balancen, stå godt. Og vi tager igen fat i albuerne, lægger dem oven på hovedet. Og nu drejer vi simpelthen til siden. Så vi starter med at dreje til venstre, lige til venstre. Og når vi er derude, så kigger vi lige lidt op, så vi får lavet et dejligt stræk hele vejen ned. Så går vi til den anden side. Og kigger en lille smule op, skråt op. Og nyd strækket. Tilbage. Flyt armene rundt. Spred benene. Og modsat, så det højre foran venstre. Og vi starter med at dreje til højre den her gang. Og kig lidt op. Og til venstre. Og kig lidt op. Træk vejret ind igennem næsen. Pust maven op. Og pust ud. Tryk navlen mod ryggen. Og kom tilbage. Og slip. Tag begge arme ud til siden. Stil dem op. Sæt dem sammen. Og stræk jer tilbage. Kig
foran. Så langt ned som muligt. Tag en lille smule mere bredstående stilling. Så meget man synes. Tæerne peger lige frem. Gå ned. Spænd ballerne sammen. Lige hernede. Trækker vejret ind. Så går vi længere ned. Sænker skuldrene. Og puster ud. Sænker igen. Og puster ud. Og sidste gang. Og puster ud. Går langsomt op. Holder hænderne ind til hjertet. Venstre fod roterer vi en halv omgang ud. Og højre fod peger lige frem. Kroppen peger i denne her retning. Så armene lige ud til siden. De er vandrette. Tjek i det. Venstre knæ bøjes så langt ud til siden. Retter os op. Viser brystet frem. Og så trækker vi lige lidt længere i venstre arm ud. Så vi får en dejlig stræk her på indersiden. Løft hagen, skuldrene ned, træk numsen ind under dig. Og tag 5 gode vejrtrækninger. Og den sidste. Venstre arm vendes. Underarmen på, håndfladen vender opad. Og højre arm vender op mod himlen. Håndfladen frem og kigger. 3 vejrtrækninger her, og den sidste. Tag nu højre arm tilbage på højre lår og side. Venstre arm op mod himlen. Og gå igen ned i venstre knæ og ret jer op og kig op. Godt ned i knæet. Og 3 vejrtrækninger i alt. Det var 2. Og den sidste. Stræk begge ben. Og vend nu højre fod. Roter den ud af. Venstre fod peger frem. Armene lige ud til siden. Kroppen vender fremad. Og bøj nu i højre knæ. Og højre arm. Overkrop lidt længere ud over knæet. Ret jer op. Og så tager vi 5 vejrtrækninger her. Løft hagen og smil. Kom lidt længere ned. Højre arm ned på knæet, vend håndfladen opad, venstre arm op og kig op. Kom godt ned, åbn op, vis hjertet frem. 2 vejrtrækninger mere. Og så tager I venstre arm tilbage på venstre lår, højre arm lige op. Og går igen ned i højre knæ og kigger op. 3 vejrtrækninger. Tak. Ned med armen, sæt hænderne sammen. Kom frem. Samle benene. Bøj en lille smule i knæene. Fald forover. Og tag fat bag om knæene. Giv jer selv et knus. Kig frem og vis hjertet frem. Kom langsomt op. Sæt hænderne sammen foran jer. Gnid dem. Energi til jeres sjæl. Energi til hjertet. Namaste.